Oscar, vi skal ned og bade. Vi skal bade, Oscar. Jeg sidder lige og laver lektier, Felix. Men jeg kan ikke gå i vandet nu. Det bliver du nødt til, fordi jeg har lige hørt fra undervisningsministeren, at vandet er altså blevet 4 grader nu. Men jeg sidder og laver lektier. Det, Oscar, det gider jeg ikke høre på. Du kommer lige nu. Det kan vente, det der. Okay. Expelliarmus! Ej, det er dejligt varmt, faktisk. Hvor kommer vi, hvis det er koldt? Her. Smager det godt? Ja, det smager af pektin, så. Vi er ude her i junglen, fordi vi skal sove i shelter. Er det ikke rigtigt? Nej. Hvor er vi henne? Hvad gør TV-holdet, når de møder op uden kamera? Så filmer de uden kamera. Vi har lavet noget bål, og vi skal snart lave noget mad. Og så skal vi skal spille noget musik også. Og jeg har også Pepsi og hollandske vafler. Er du ved at gøre klar til maden, eller? Ja, jeg tænker, vi skal have gang i noget Stenhorsens atmosfærisk stemning. Så hvad skal vi have? Skal jeg have pizza? Hjemmelavet? Helst. Hvad skal den være med? Det skal være noget... Uden ananas? Rødvin. Fedt, mand! Har vi tænkt på at tage vand med? Nej, jeg tror vi glemte det, men vi har, ja, vi har ikke taget vand. Men vi har nisseøl, og vi har rødvin, og vi har Pepsi. Hvad sker der, når TV-holdet har glemt deres kameraudstyr? Det ved jeg. Så filmer de uden kamera. Vi har været ude i skoven og fanget nogle dyr, og så har vi lavet en lækker pizza her. Prøv lige at filme den, Felix. Den har jo helt selv smedet, ikke? Jo. Vi kunne godt lige have skåret den ud, synes jeg, at vi kunne. Ej! Det ryger lidt. Det er fordi, det er røgeri herude. Det her, den her kniv, den er ulovlig. Jeg har drukket lidt vin. Det har vi. Oscar, kan du ikke lige fortælle om den gang, hvor du faktisk blev til en film noir? Så gik det vist hen og blev lyst her. Vi har en madpakke, som vi vil tage hul på her. Det er vores farmor, vores bedste, der har lavet den til os. Så står den anden dreng derhen. Han skal pakke sin sovepose sammen. Det har han ikke brugt før. I skal huske at subscribe, og så skal I like videoen. Og jeg skal dele den på sociale medier! Fuck, det er koldt! Det var den der fra Initial D i virkeligheden.